Halløj, og velkommen til. Altså, man kommer med en ny Grapplerbue, som man kunne se i traileren, allerede da vi startede med den helt nye sæson, som jeg har gået og ventet lidt på. Og jeg har ikke spillet med den endnu, men det virker som, at det skulle være et exotic våben, som man kan købe ved Miss Lada Croft. Det vil også derfor, jeg har taget på. Jeg tror, det koster 500 guld eller sådan noget. Og så kan man jo grapple med den, I guess. Og stadig snipe lidt med den, måske på afstand. Jeg ved det ikke helt, hvordan det fungerer. Det finder man nok ud af. Så ja, lad os bare komme i gang. Hvorfor skal vi lande der, lige pludselig? Ja, den der, du så i traileren i sin tid, harpoon grappleren der. Den kan man købe ved Lara Croft. Så den skal prøves. Nå, bow! Ja, det var det, jeg mente. Jeg sagde harpoon bow, ikke? Jeg sagde harpoon bow. Det var grappler bow, jeg mente. Selvfølgelig, det var Madan hat. Ja. Så den skulle fungere som en grappler, når du spiller. Så du sådan trækker dig selv. Så hvis man lige headshot der en der, bum, over, lige at, jeg går ud fra, det er en primer. Det er en exotic. Så kan den one shot? Jeg tror den, jeg er sikker på det, jeg har set den skade 89 i kroppen, og det er det samme som mechanical boo, så man ikke den skader af one shotter i. Okay, så lige få sådan, lave sådan en one shot og så bare flyve over til at loote. Ja, ja. Eller bare ramme dem i kroppen og så flyve over one pumpen bagefter, eller? Flyve over, hvis man rammer dem hvid i, ja. I brystet, så bare flyve over med pickaxen. Bare oj, vi har mange gode idéer allerede, det bliver rigtigt. Jeg tror, det kommer til at lykkes noget af det. Nej. Double pump! Jeg overvejer lidt, om man skulle. Jeg har ikke noget skjold, jeg har ikke nogen mats. Jeg fik skjold der. Du har skjold. Opgrader også lidt den anden. Nej. Jeg skulle da bruge monetas til. Hvad hedder de? Ja, noget der. Det buer jo. Jeg kommer ikke til at fortryde det her nu, vi. Det var bare helt derovre. Det er faktisk bedre. Det er ikke blæ. Nice. Det er nok hans mate, du kørte over, så. Det kunne faktisk godt være, det var det. Jeg kan godt, han ikke sætte mig lyd på, fordi. Altså, han burde have hørt mig komme. Jeg står her, så. I got him. Wow, you bitch. Jeg ved ikke, hvor han plejer at være på den her bakke her, men. Det kan også godt være den. Så er den der ikke køn. Nej, men jeg synes bare næsten altid. Åh, nej. Okay, nu er du død. Du er i hvert fald ikke sneaky, man. Det er helt sikkert. Det er inden for busken, for helvede. Og det? Det er også, det er mig, der er stupet. Wait, det er AIs. Hvorfor sidder AIs i busken, Uffi? What the fuck? Stupid police til kønne. Stupid police til kønne. Hvorfor sidder to AIs i en busk? Ja, det er en god spørgsmål. AIs, de er bare kloge. Det er åbenbart. De er lidt mærkelige også, synes jeg. I Evolver. Jeg var sikker på, at det var rigtige spillere, da de sad der. Det troede jeg også, det var. Men de så sad i busken sammen, altså de plejer sådan. Ja, det var fuldt koordineret angreb, det der. De plejer at være sådan halv kilometer fra hinanden. Hvad hed de botnavn egentlig? Det var, ja, ja, ja. 100%. 100.000%? Jeg er 100.000% sikker på, at det var nære af. At det var, at det var. Ja, det var det. Yes. Hvor er Mr. Rune? Hun er i år. Okay, ja. Nu følger jeg lige den der sommerfugl der, fordi den irriterer mig da. Hvis vi skal lande herude flere gange i dag. Hvor har du mistet sommerfugl? Jeg køber lige sol, så er din daddy. Du er en sommerfugl. Hvad skal jeg så her? Okay, nå der. Kønne. Ja, ja. Kan du stille? Skal du bare følge den? Står der alt? Et eller andet, der gør det? Der sker ikke en skid, den gør ikke noget. Okay, så hvordan fungerer det her? Så hvis man. Ja, faktisk. Hov, nu flyver den videre. Hvad fanden laver den? Den. Ja, det ved jeg sgu ikke. Skal jeg selv finde ud af, hvilken retning den skal. Jeg ved ikke, hvordan det. Jeg har klaret. Jeg kan ikke huske, hvordan jeg gjorde jo. Nå, som gør sådan her. Og så er der et kryds. Nej, wait. Okay, så man kan ikke. Man kan ikke bruge den som bue eller hvad? Nej, ikke medmindre det er sådan en vis afstand. Jeg ved bare ikke, hvor langt. Åh, der kommer sådan en person for sådan der. Jeg ved ikke, hvor langt den afstand er. Sommerfugl, det er, it's not over. Jeg kommer tilbage i et andet game. Måske vundet kampen, men jeg vinder krigen. Jeg
kan selvfølgelig bruge den til at rotere med os. Det er da pisse smart, det her. Nu kan det godt være, at jeg skal bruge et wrestling med. Jeg skal lige... jeg skal lige teste for science. Hvis jeg nu gør sådan her... Jeg tænker, der er forhold, at man skal få den. Det er der ikke. What? Det virker slet, ikke strong. Lige på se. Hvor langt kan man... Okay, så lige omkring 50 meter. Der kommer sådan en kryds. Ja, når du ikke kan nå mere. Okay, det er bare en dårlig shockwave-boot, det der. Så alligevel ikke... Altså, den er nemmere at kontrollere. Ja, det er en dårlig shockwave-boot. Er det? Den er kaldt. Hmm. Det ved jeg ikke. Der var du echo igen. Er jeg echo? Åh, nej. Jamen, hvad har jeg da lavet? Nu er du ikke mere. Det er bare sådan lige kort. Det var det, du sagde. Jeg ved ikke, hvorfor. De skal have et... Bare rolig, jeg sniper den. Ja, snipe den lige. Ej, close one. Næsten. Der var du lige dobbelt igen. Ja. Ja, 89. Prøv lige at ramme ham, køn. Nice. Godt lavet. Han er ved. Shit! Det er nok. Det var slet ikke tæt på. Cracked. Get in, lads! Nice! Altså... Nu, for jeg synes... Jeg ved godt, den er ikke god på afstand. Men man er altså mere kontrolleret, når man bruger den. Jamen, så vil jeg hellere også have noget, der giver damage på afstand. Så meget mere kontrol føler jeg heller ikke, hun har. Nå, men så slipper jeg for at skal være din daddy, så kan ja, jeg købe... Ja, du skal ikke købe til mig. Du skal bare finde to shockwaves til mig, så er jeg tilfreds. Okay. Oh, nej, vi skal derovre. Det kan vi næste gang. Ja, det gør. Jeg har fundet shockwaves. Okay. Så skaffer du bare lige sådan en grappler boot til mig nu, vi lander her, Nuffy. Fuck off. Hehe. Noget våben. Der er ikke nogen våben på kranen. Jeg ved ikke, hvorfor jeg lander der. Der er ikke nogen kist her. Der er heller ikke en kist der. Nuffy, der er ikke nogen kister. Der gik du lidt i echo igen. Det er lidt spændende. Jeg ved ikke med mig. Okay. Ikke altså ikke en keys, men en spiller. Jesus Christ, no scooter bike. Han er fuldt oppe. Vi ligger bare i en motor. Nej, du. Ja, jeg skal have noget healing. Det får du ikke lov til. Ja, yeah, kønne! Harpoon dronningen! It's a me! Harpoon queen! Take me queen! I will... Jeg tager dig til mit palads. Oh, krystalpalads. Ja, det er, altså, det er ligesom Frozen det her, det er faktisk en ting. Var det det, du tænkte på, da jeg sagde krystalpalads? Nej, jeg ved godt, det er godt, det er et ispalads, men altså... Jamen, jeg tænkte på Crystal Palace. Åh, oh, på den måde. Ah. Ja. Ja, ja, ja. Det er alle dage hvad? Skarper end de fleste. Jeg skal ikke have de minis i hvert fald, det er helt sikkert. Nå, for fanden. Vi skal altså vejta. Åh oh, nej, det er da træls, han står der. Bliver han sur på mig nu? Nu er vi Det er mere spændende. Ej, jamen, vi kører. Ja. Jeg mini op, ja. Når vi kommer ind. Ja, det er... Åh nej. Er han sur på dig? Jamen, det er han lidt. Men det er han stod i vej. Jeg kunne komme ud fra en cigarage uden jo. Jeg forstår ikke, hvorfor du sådan... Du ekoer lige et halvt... Sådan... En gang et halvt sekund. Du kommer sådan varm. Jeg ved sgu da heller ikke. Kønne, du kører længere ud, står. Ja, jamen jeg sad fast i et hegn jo. Kønne, det er den anden vej. Ja, på vej. Hvis jeg skulle til at ud med bilen, så stod ham der i vejen. Du var bare kigget på det mig. Det er, at du er på vej den rigtige vej. Ja, det er jeg. Jeg prøver at snakke kønnes. Og det er et svært sprog nogle gange. Det er det. Det går imod alle principper i dansk. Ja, det gør det. Jeg ved, jeg har kastet... Kønne. Jamen det... Gå ned i din boks. Tilbage i din boks. Okay. Så det er jo godt også til den boks. Der er nogen, der kender medkit lineups. Ja, ja, det er bedre. Meget bedre sådan. Vi kan jo lige sige hej til Mr. Man. Han har mange mads. Oh, han er lige ved... De er bare to her! Wow! Get done. Begge to på mig, kønne. Nej, knocked. Nice, kønne. Det er lige præcis det, vi kan lige se her i Nothing Gaming. Det er altså bare lækkert. Jesus Christ. At... Jeg ikke er død. Det skal der 160.
Skønne. Det er meget bedre det her. Jeg kunne shove over i hovedet på, men jeg kan også gemme min shockwaves. Prøv bare hvis jeg havde... en bue. Det kan jeg ikke, når jeg har explosive på, så... Hvis du havde grappler bue nu, Fis. Fordi er der ikke 50 meter derovre? Der er 60. Never mind. Ja, den er lort. Ej, så kunne jeg da lige bygge lidt frem, så var den der. Jeg har 11 medkits, eller 11... jeg har 11 minis. Du kunne måske i stedet for tage et medkit med. Ej, det er fint. Oh, fuck it. Altså, hvis du havde 11 medkits, så har du fandme en gamer. Det er et stort øjeblik. Sådan der, nu har jeg 12. Let's go. Så kan jeg vinde. Hvad medkits? 12 medkits, ja. Ja. Sådan her, kønne. Han har 150. Ja, den anden er low også. Ja. Han er død. Oh, nogle gamers vi er nu, Fi. Er den ene nede? Og så der er den ene, ja. Ramt nok den ene, okay. Ja, 222 i hovedet, og så flyver han bare i zonen. Så han er deleted. Hvor ja, er det hende, siger du? Kan jamen, han er derude, ham er nok. Jeg ved ikke, hvor ham den anden har ikke set. Det er meget bedre sådan. Ja, det er faktisk meget bedre. Nu tror han, vi er imod hinanden jo. Det er rigtigt. Kæft, det er smart. Det er faktisk big brain. Jeg hader, når jeg har spændt buen op, så kan jeg simpelthen ikke finde ud af at slippe den igen. Uden at... Det er også svært. Jeg skal ud i zonen nu, Fie. Meget bedre. Du måske lidt for langt ud i zonen, faktisk. Han røg ikke ud i zonen. Nej, det er også det. Det er meget bedre. Jeg er tilbage igen, bare jeg savner dig. Kan man gøre sådan det? Jeg vil bare lige ramme. Oh. Og han døde ikke, at han... Nå, så chokkede vi ud. Ej, det kunne være flot ellers. Jeg kan ikke trække nogen mats. Det havde han jo ikke. Hey, mobbet. Ah, absolut lige mobbet. Ej, det var lidt mobbning, det der. Okay. Nå, nok ham her. Nice. Ham den anden er jo hvid før, men... Ja. Jeg hørte om Riz, men jeg kan ikke høre, hvor han er. Bundet. Tror jeg. Nej. Er han ræsset, ved vi det? Ja, jeg hørte ham lige så fat, men jeg kan ikke finde ham. Jeg er ingen der, hvor han er. Han er oppe, hvor han er lige løbet forbi ham, mand. Man er oppe. Jeg har væggen. Nå, det var ham, der ikke var low. Nice. Om så slipper jeg for at bruge penge. Du stod lige ved siden. Nej, jeg stod under ham. Nå, du løb også rundt der. Nej, jeg begge to, ikke? Lov. Jeg løb kun nederne, for jeg har ikke nogen match til at bygge op. Jo, det er jo næsten ikke noget liv tilbage, faktisk. Så det... Jeg har noget 40. Han er lort ham der. Jeg jamen, de er to på mig, og jeg har ikke noget liv. Så kom her ned og hente din mage kort. Wait, det var ikke... Det havde noget åbenbart gjort. Rocking fast! Bip. Tequila. Jeg fik også det. Der brugte jeg lige den rigtige bue nu. Der er folk her. Så jeg giver det ind nu. Super. Ja, det... En derop og en derop. Og de er begge hurtige shotguns. Det er fedt. En crack. Nok. Nice. Død. Nice. Uha. Hvor man kan fiske med den her, det kan man nok ikke. Det er nej. God tanke. Ja, men det er jo fordi jeg tænkte, men grund til at tænke det er for dengang jeg kaldte det en harpoonbog. Men det er det jo ikke, det er jo en grappler. Det er overhovedet ikke en harpoonis. Det ville altså være fedt, hvis man sådan ramte en, og så bare blev trukket hen til det en. Kunne også være fedt, hvis man kunne vælge, om man bare ville skyde en pil afsted, eller om man gerne ville grapple. Det er rigtigt, det kunne også. Men det, altså, så ville den kunne noget. Men jeg tror stadig, at... Ja, jeg ved ikke. Nu kan den ikke noget. Ikke en skid kan den. Ja, jeg kan godt lide. I like it. I like it. Muffy! I like it! Så slipper jeg for upgrade. Hey, hvor er dit HP nu? Nu fik igen! Nu fik... wait, nej du dør i zonen. Fuck! Nufi! Ja, det er jo vildt. Og han røg også der. Velkommen tilbage. Velkommen til. Altså, ja. Som en meget kendt dansk musiker engang sagde. Jeg har set det ske alt for mange gange før.
Det var Kim Larsen. Det var ham. Du kan lige det, jeg gik efter, men det kan man ikke. Det... Og det var lige efter, at jeg sidder kastet fuck op over den bue. Ja, det er karma nu. Ja. Der lod mig lige dø for din skyld nu. Jeg prøvede sådan noget, som jeg ikke kunne komme op i et træ og sidde med den der bue der. Og så mens jeg sådan, så der nogen der så, jeg prøvede på, så jagtede de mig. Jeg kan også se, altså hvis man, det vil jeg give dig ret i, hvis man stikker af med en grappler bue, og den der jagter en har en shockwave bue, så kommer, så er man fucked. Det kan jeg godt se. It's just a shit shockwave bow. Shit shockwave bow. You're just a shit shockwave bow. Shit ja, shockwave bow. Ja, måske. Men. Man kan garantere at få grappler bue. Det kan man ikke med en shockwave bow. You're just a shit shockwave bow. Okay. Så er det der lille dig for kildet der. Det var sødt af dig. Det var lige der, det var, at jeg bare stoppede med heal, og så døde ham, men jeg tænkte, nej, kønne, han får ikke så mange kills, så han skal... Ja, du lød meget bekendt der. Jeg ved ikke lige, hvad det var. Det var måske, at det var, dig, jeg imiterede. Nå, var det det? Okay. Tænk nok. Ja, det var det måske, at det var, det okay, var, okay, måske, at det var, ja, dig, okay, jeg imiterede. Det var, okay. Wait, det er hende, okay, jeg skal lige... Ich bin kønne, ja. Okay. Jeg skal have en guldpump. Fuck grøn. Så bare gør den større og større, gør du. Uff. Jeg kan lige se det. Kan jeg, så skal den her også være guld? Nej, du... No. Jeg har lov til at bruge en lilla pump lige nu. Har vi godt det her? Det var sådan lidt sjovt, at lige køre en smule væk fra dig hele tiden, og så var det bare sådan lige, at det var, at du var ind i bilen. Men så var det, at du ikke kunne komme i bilen alligevel, fordi bilen lagde på vejen. Oh my god, you were an idiot. No, you are. I'm one from. Wait, what? Hvordan skadede han mig så meget? Ah, okay. Ah, blå pump. Havde jeg ikke? Jeg troede, jeg var fuld. Ej, han rammer en gang inden. Okay, så han bare giver mig max damage. Den der lort. Mener du? Er du klar lige om at headshot? Gør det, jeg tror ikke, du tør. Fuck. Det kan også være, at jeg scorer, fordi de kører på et eller andet tidspunkt. Det er også lidt spændende. Det er det nemlig. Wait. Var det bare på min skærm, at væggen stadig var der? Jeg troede, det var en dobbeltvæg. Du stod og slog ud i luften. Okay, på min skærm, der var der en væg stadigvæk. Jeg tænkte, det var sådan en bug, men der var en dobbeltvæg. Og så blev jeg bare laser. Det er karma. Jeg fik kill. Nice. Jeg eksplodentede huset. Jamen, det er også bedre. Så kan du eventuelt bare skøre det afsted. Åh. Oh. Der er den ene. Han er på mig. Der er ikke noget shotgun. Han er på dig igen. Har du knocket den? Du er bare en bedre spiller. Ja, det er sådan er jeg. Den er gratis. Den er gratis, kønne. Jamen, der er også en her. Kønne, det er den, jeg mangler. Nu vil vi sige noget pænt om grapplerbuen. Den ser faktisk meget fed ud. Okay, så lad gå. Nej. Hvad holdt du i hånden? Det var en mechanicalbue. Nå. Den er grim, den der. Hallo! Jeg troede, det var den, du holdt. Nå, nej, det er fordi, som du skulle have den, så skulle du sige noget pænt. Jeg kan godt lide... Ved du, hvad jeg godt kan lide ved den? Nej. Ikke en skid. Nej. jeg kan godt lide... Der er en ting, jeg godt kan lide ved den. Okay. Og ja, den ting er... Den farve, den har, når den ligger på jorden. Nå, den der lyseblå der. Ja. Ja. Så den er bedre, når den ikke er i mit inventory. Ej, hvis jeg ramte det skud nu, Fie. Åh, jeg ramte. Jeg ramte. Jeg var en shockwave. Jeg var ham 12. Så det er faktisk... Ja, det havde været meget bedre, hvis jeg bare ramte. Der er ikke en blå pump. Bare rolig, jeg får sendt til løbetunnen nu, Fie. Du skal ikke tænke på det. Nej, der er ikke, så det kan faktisk være ligegyldigt. Vi skal den her vej alligevel. Det er meget bedre, det her. Altså, jeg er ikke chauffør mere. Så... Nej, men det er også det. Det er jeg. Du siger det.
Det er ikke spild af pil. Det gik lige op for dig. Ja, måske lige lidt. Jeg kan ikke ramme noget nu, okay. What the fuck? Der er et andet hold her også, ja, der bare er full crazy. Does that make you crazy? Så det var ikke hernede, vi skulle for fuld skjold. Det var hernede, hvor vi skulle ned og spille. Der er en arm, 73. Kønne, jeg mangler en shotgun. Jeg kommer til at skyde på et menneske, du mig. Why are you so stupid? Jeg kan ikke lige se. Jo, måske kun lige sidst. Oh, please sidst. Wait. Det var mig. Okay, de vil være smadret træet. Min masterplan virker ikke. En genial plan, den... Han er faktisk lige ved at være rigtig god. Jesus Christ, han er under mig nu, han gør. Og han holder bare i bund! Nok en. Get fucked. Børster. Jamen, han er one shot. Okay, jeg går bare looter herop. Det er meget bedre nu. Han dør i stormen, så. Du har ikke brug for min hjælp. Nej. Det er bedre sådan her. Jeg pickaxe ham. Det gør jeg ikke. Men der kommer en zone. Han er ligeglad. Det var kønt det der nu. Det var lige retake med den her, så bare 130 lige hovedet med en pump. Bang. Bum. Eller 160, jeg ved ikke, hvor meget det var. Det gjorde i hvert fald afsigt, det gjorde det. Du følte dig stadig nødsaget til at lave en anden video. Det var sådan, det var kun til range. Jam. Det var kun til range nu. Men den kan jo det hele. Og ej, den der, den kan ikke det hele. Jo, altså det gik meget bedre med at retake high ground med den der, end shockwave boon. Det er den bedre til. 100% sikker på, at den er bedre til det der nu. Det kan godt være, den er bedre til at stikke af med, men til at get in, så er den faktisk sådan bedre. Hvad mener du, den er da meget bedre til at get in? No. Lav en box. Se, ja, hvem okay, der får smadret okay, boksen okay, først. Okay, men sådan til at get up, hvis der er nogen, der har high ground, så retake, der er den meget bedre. Meget bedre.